Hey, Daniels Apple, vi kan lige en kort update. Den 7. september, der holder Apple Keynote. Det er der sikkert mange, der har været allerede. Til dem, jeg ikke ved det. Tillykke. 7. september. Det, som der står på invitationen fra Apple på apple.com, det er en hel masse prikker. Og som så skal forme Apple-logo. Og så står der, see you at the 7th. Som nok kan referere til, at vi får iPhone 7. Og hvad kan vi så forvente os af iPhone 7? En hel masse. Der er snak om, at der i hvert fald kommer to versioner, og måske tre. En almindelig iPhone 7, og en iPhone 7 Plus, eller Pro. Jeg håber ikke, de tager Pro, for det lyder dumt med en iPhone 7 Plus. Og så måske en iPhone Pro, hvis det skulle være sådan, ikke? Men jeg tænker i hvert fald, en iPhone 7 og iPhone 7 Plus. Og jeg tænker, at den her gang, i forhold til iPhone 6 og 6 Plus, at med 7 og 7 Plus, der vil være markant forskel. Ikke bare i skærmen selvfølgelig, og i batteriet, men også i kameraet. Som han har sagt, at på den almindelige iPhone 7, som der er på iPhone 6S, der vil være det almindelige kamera. Og på iPhone 7 Plus, der vil så være et dobbelt kamera. Det lyder spændende. Jeg glæder mig virkelig til at se den. Det bliver fedt. Hvad kan man ellers forvente? Måske Apple Watch 2. Man ved det ikke rigtigt. Det kan også være, at der kommer en iPad Air 3. Nu er der, den kommer ikke sidste år. Der kommer en iPad Pro. Og der kommer nok ikke en iPad Pro 2 allerede. Til betragtning af, at det var i foråret, at 9,7 tommer den kom. Man måske vil vente. Og så at begge modeller kommer samtidig. Så måske en iPad Air 3 den her gang. Nye MacBooks er der også snakker om. Det tror jeg heller ikke. Det er MacBook Pro, de snakker om, der skal komme. Jeg tror heller ikke, at de får lanceret dem. Men alligevel, det tager 2 timer, så lang tid tager det heller ikke at præsentere en iPhone. De brugte 2 timer på at lancere iPhone 6, Apple Watch og Apple Pay. Så hvad der kommer? Jeg håber at regne med iPhone 7 og 7 Plus. Jeg håber også, iPad Air 3 kommer. Der er mange lidt. Og så håber jeg, at mange andre også, at der kommer MacBook Pro ny version. Den der er den nyeste, det er egentlig bare en opdateret version med Force Touch. Der er sådan set ikke så meget nyt der. Så det, hvad håber I, der kommer? Skriv i beskrivelsen. Og så er det den 7. iPhone 7. Den 7. september kl. 19. Apple.com, eller på Apple TV Smart TV. Living Smart TV, de streamer det. Ikke som de plejer, for der har været noget der. Så gå ind og... Jeg kan ikke huske, hvordan det er, de streamer. Det er jeg ked af. Jeg smider et link op til det. Tjek det. iPhone 20. Den 20. september. Det bliver fedt. Tænk anderledes.